Tilbage i 1891 blev Angelus stiftet af to brødre. De holdt til i Le Locle, og de blev med tiden rigtig godt kendt for deres kronografure, blandt andet den her Angelus Triple Dato, som jeg sidder med her. Det kan ikke lige høres, men det er et ur, der tikker ekstremt højt. Jeg har netop fået det serviceret efter meget besvær, og nu skal jeg se, om jeg kan holde fokus her. Hvis vi kigger i toppen ved klokken 12, der har vi månedsdagen. Nede ved klokken 6, der har vi ugedagen. Den røde viser, der er lige efter klokken 1, viser hvilken dag i måneden der, altså hvilken dato. Den blå viser, der kører lige ned omkring klokken 4-5 stykker nu, det er den, der hører til kronografen. Mens den lille subdial, altså den lille sag herover, det er sekundviseren. Det er en 45 minutters kronograf, og efter jeg har sat den her orange rem på, så er det blevet et ur, jeg er uhyggeligt glad for. Det var jeg ikke alverden, men har en fin diameter på 38 mm, så det er ikke så småt, som datidens ure ellers kunne være. Det bliver faktisk rigtig, rigtig spændende, hvis man lige vender uret om. Og så kan man altså se, at det her er, det er altså ikke for folk med fummelfingre, så det er jeg meget glad for, at jeg selv skulle sidde og servicere. Det er meget bekendt en kaliber 217, og det findes i en del forskellige udgaver. Nogle mindre komplicerede end den her, men det var særligt kronograferne, som Angelus blev kendt for. Men da kvartskrisen kom, altså batteriurene i 1970'erne og 80'erne, så måtte Angelus dreje nøglen om. Det betyder dog ikke, at uret ikke fungerer, og det er jo egentlig et bevis på, at godt håndværk det kan holde i rigtig, rigtig mange år. Der findes en del af dem hist og pist på nettet, og det var sådan set også det, jeg fandt denne her sag. Det tog et par måneder at få de reservedele, der skulle bruges, men nu går uret til gengæld helt fantastisk. Det er med manuelt optræk, og ja, kronograffunktionen den er ikke til at tage fejl af, den fungerer som den skal. Det var lige et hurtigt lille klip med det her fantastiske ur, så tak fordi du kiggede med.